Hvad så alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skulle vi springe de der prutbomber, vi har lovet jer i en video. Ja, så det skal vi bare i gang med. Men Sebastian, jeg har prutbomben med, og så Sebastian han tager kameraet. Ja. Så kan jeg lige tage den her. Så går jeg. Ja, derude. Så kan I se, den bliver større og større og større. Og så begynder den at springe. Snart. Så springer den. Men vi ved ikke helt, hvornår den springer. Det tager lidt tid. Ja. Imens den venter. Husk at gå ind og følge os og det der. Og like og subscribe. Og se alle vores andre nye videoer. Dem med Wish. Nu må den gerne springe, hvis du lige holder den her. Så er den her. Som man kan se, så er den her springe. Hvad skal han? Okay, ja. Husk, som han sagde, følg os. Ja, følg os. Så har du en pind. Smæk den. Kom nu. Åben. Du skal bare give den et slag. Ej, jeg kan lugte det. Jeg kan holde på den. Spring og satan. Ja. Den her, lad mig prøve. Jeg tror, den er sprunget. Prøv lige at vente, jeg kommer med. Jeg ved ikke, om den er sprunget. Men vi kan i hvert fald godt lugte lidt. Sebastian han har hentet en saks. Nej, der er ikke gået hul på den. Så må bare gøre det. Ja. Den er sgu da gået hul. Ja. Okay, der stinker. Den er sprunget. Hvis I kan se. Nu stinker det. Det er fordi se her, så er der sådan noget saft. Det stinker. Ja. Så vi giver den video at se. Så vi ses i næste video. Farvel!